og velkommen til nyhederne. Vi stiller direkte om til Martin og Ketil, der står ude ved en sø i Silkeborg. Det var fandme ikke bøgetræ. Det går videre nu. Jamen, mig og Ketil, vi er ude ved Slingens sø, nemlig, som ligger i Silkeborg. Og vi er ude på jagt efter bøgetræers rodenet, som I kan se, der er meget smuk bund. Og Hvordan ser bøgetræet ud? hvordan ser bøget? Vi er stadig på jagt. Som I kan se her, er der træer og buske og træer. Og det er et bøgetræ. Er det ikke Jeg bare? tror, Ketil er det ikke det, Okay, vi løber og går videre. Vi prøver at finde et bøgetræ. Det er et bøgetræ. Det er et bøgetræ. Prøv det, I kan se, Prøv at se, hvor stærkt det er, drenge og piger dog. Det er fandme stærkt. vi kan se, at det er meget stærkt, og det er fordi, at ja, så vi spiller tilbage til studiet. Det er på grund af saften i træerne, det kan jeg godt love dig for. Det er nemlig tilbage til studiet til ham der siger nyhederne. Ja, tak til Martin og Ketil, og jeg kan sige, at vejret i dag bliver yderst dejligt. Mindst 25 grader over hele landet. Kan I have en fortsat god dag?